Rigtig mange tak. Undskyld forsinkelsen. Næste godt over det. Godt, du altid kommer væltning. Vi har et All-Star-hold, vi har nogle præmier. All-Star-holdet her er med nominerede holdene, dommerne og fiskerne skal også være med. Der er en målmand, der er en bak, og der er en angriber. Vi starter med målmanden. Han får en præmie her, og så har Thomas en rose. Der er en målmanden, der er valgt til All-Star-holdet. Han spiller til daglig fra Rødovre Pitbulls. Han hedder Thomas Christensen. Og han er fra Copenhagen Vikings. Han spiller nummer 8. Det hedder Jan Arnholdt. Så skal vi have en angriber. Det er også fra Vikings. Og det er Dennis Høringsen. Stille. Den spiller, der har lavet flest point. Og Bandit, nummer 10. Sat. Det er en hård kamp. Vi går til en rookie. En ny dommertalent. Vikings. Så går vi over til pokalerne. Vi har en fair play-pokal. Vi går til det hold, der har spillet færre udvisninger på en fair måde. Hvis vi får kaptajn fra Langerup. Kaptajn fra El Diablo. Er det mig, der er kaptajn? Hey! Der har været en snedig udvælgelse blandt måden at finde spillerne til de enkelte hold. Snedig? Ja, så er der smart kæft. Tillykke med sølven. Der er meget større tæt på hinanden, som man overhovedet kan være. Og langt ud af dagen, så får Vikings A,
være rigtig skrappe. Til sidst, så blev det en anden plads, og var rigtig tæt på. Stort tillykke. Så er der kun et hold tilbage. De nye mestre. Yes, sir. Old Boys, Skætterhockey, Nordbæk, Vikings, Ej, skal der have begge to? Tillykke til Copenhagen Vikings hold B.